Jeg vil nu fortælle om planteceller. Men før jeg fortæller om planteceller, vil jeg fortælle lidt om, hvad en celle er. Alt det levende på jorden er bygget op af celler. Nogle organismer består af en celle, og andre består af milliarder eller flere celler. Celler de er rigtig små. Cellerne vokser og deler sig til flere celler. En celle har en hinde rundt om sig, som kaldes membran. Cellemembran. Inde i cellen er alting, der får cellen til at arbejde. Der er en kerne i cellen, som styrer det hele. Kernen indeholder cellens gener. Generne ligger i en lang streng, som kaldes DNA. Der er nogle ribosomer i cellen, de små mørke korn, som hjælper med at fremstille proteiner. Der hvor cellens energifabrik findes, kaldes det mitokondrier. Det omdanner sukker til vand og kuldioxid, der hvor der gives energi. Det cellen har brug for er f.eks. sukkerstoffer, vitaminer og ilt. Nu vil jeg fortælle om planteceller. Alle planter er selvfølgelig bygget op af celler. Planteceller er anderledes end dyreceller på to vigtigste måder. De indeholder grønkorn, og de har en cellevæg udenom sig, der gør den hårdere. Nu vil jeg fortælle lidt om grønkorn i planteceller. Planterne spiser ikke, de tør energi fra solen. Grønkornene omdanner kuldioxid og vand til sukker med hjælp fra solens energi. Processen ser sådan ud. Det kaldes fotosyntese. Der er to vigtige bakterier. Først er der 2 bakterier, der er ved at dele sig til 4 bakterier, og de 4 kan også blive til 8, sådan kan den fortsætte. Pollen kommer ud fra rakler på et birketræ. Hver en eneste pollen kan indeholde 5 millioner pollenkorn. Og i hvert pollenkorn er der en sædcelle. Den kan befrugtes et æg på den hunblomst, som pollenkornet lander på.